ikke engang få lavet intro endnu. Ja, meget godt. Jeg synes, det er fascinerende, fordi der er 111. Jeg er kommet op på 111 videoer, mand. I daglig produktion. Ja, fandme sindssygt. Godmorgen, godmorgen. Mit navn er Brian, og du er landet på den danske brumbas, min kanal. Velkommen til. Yes, vi er landet i bussen. Det er vi sådan set hver morgen. Skal vi bare lade være med at sige det? Vi er ikke landet i bussen. Sådan. Surprise. Nej, det giver ikke mening. Men vi er her. Vi er et eller andet sted i DK i hvert fald. Yeah, vi er landet et sted i DK. Gæt alle hvor. Det behøver stille ikke. Faktisk vil jeg hellere have, at du egentlig skriver til mig angående den lyd der på en af mine videoer, hvor jeg har bedt jer om at svare på min lyd. Brian, du er lidt bagefter. Yeah. Endnu en gang. God, rigtig dejlig mandag morgen. Håber, du har haft en god weekend. Håber, du har haft en weekend med chubangi og sangi og mere ramachan og alt sådan noget der. Du ved det. Alt det, der skal til, for du har haft en god weekend. Om det er festabe, eller om det er skolelektier, eller om det er bøger, eller om det er en tur på biblioteket, eller om det er bare ude i det blå med sutter på. Jamen, jeg ved det ikke. Bare du har haft en god weekend. Det håber jeg for dig. Brian, han er sent ude af podcasten. Nej, eller jeg bare kom sent hjemmefra, fordi jeg skulle lige, og så skulle jeg lige, og så var der lige, og så skulle jeg lige. Så det var bare øppe. Vi skal her, og så skal vi have gang i de skolebørnene her, det skal gerne gå lidt vildt. Fordi lige pt, der siger den 41, og jeg plejer som regel at være derude 48. Og det kan jeg ikke helt, når det tager 9 minutter om at køre det ud. Det kan jeg godt se. Så jeg er faktisk lidt bagefter. Ikke meget, bare lidt. Og så har den ældre kunde, der står der med at sige woofus. Så kom Brian sgu også over vejen. Nå, der kom det helvede, mand. Jeg har ikke tid til det pace der med at bare holde der kugle ude og glo, og folk ikke... Det er helvede, mand. Der bare kommer en bil efter den anden. Man så ingenting i dag. Det er også okay. I kan ikke se noget hver dag. De kører store busser. Så det er hårdt at være store busser, mand. Det er det altid været. Gud, ja. Nej, det ved jeg sgu ikke. Så mørkt er der heller ikke. Er det det? Er det så mørkt, at de bør have lys dernede bagved? Jeg ved det ikke. Jeg sad og tænkte lidt i går. Gjorde det, hvor jeg skal lade være med. Man får den i knuppen af det. Ja, jeg ved det godt. Men nu er det jo sådan, at jeg et eller andet sted lige sad og tænkte, giv vide, om jeg egentlig har lyttet til den kære Holsts råd, da han kom med sit råd om, Brian, prøv lige at undersøge dine indstillinger på det der GoPro der. Og det havde jeg gjort på det tidspunkt, men jeg tænkte, jeg forsøgte at læse de der små skrivelser, der på den lille bitte skærm der, ikke? Og så forsøgte jeg at læse de der skrivelser om, hvad de forskellige ting de var. Og der den ene der stod bare, make sure hvordan var det? Jeg fik det læst forkert, sådan så det lød som om, at bare... Vær sikker på, at de maskiner er samarbejdsvillige med det her format. No problem. Og det så siger sig, at jeg har kørt den, der hedder H265. Og det er et format, hvor du putter en rigtig meget masse information ned i. Hvorimod, H264 er det gamle format, og der det fylder lidt mere, skriver den. Men altså din filstørrelse er lidt større, men derimod så er det nemmere for din maskineri at arbejde med. Så der er det. Og det her så det sad jeg kigge på i går. Plus der er noget der hedder HEV eller sådan et eller andet HVIC eller sådan noget som er en filtype jeg kun har mødt før dagen i, tror jeg. Eller har jeg også mødt den i Sony? Det kunne skis med godt være det er også jeg har mødt den over ved Sony nu når jeg tænker over det. Nå, pointen er, det er en filtype, og det er så fint. Nu har jeg prøvet at slå over på den anden filtype for at se, om det gør det nemmere for min computer at arbejde med. Fordi at, det undrer mig altså lidt. Det er ikke fordi, det er et stort problem som sådan, men hvis der kommer mange små hak, altså for eksempel som jeg snakkede om med vaskehallen, der kommer mange små sekvenser. Og hver sekvens, så ligesom min computer, den kan ikke lige helt følge med og få lyden med og sådan noget. Så inde i den næste store klip, der er ligesom om mine læber, de følger ikke helt med, og så snakker jeg sådan lidt, der kommer lidt underligt ind til den sådan. Så trykker jeg bare pause og spiller igen, og så fortsætter den. Så jeg ved ikke, hvad det går ud på, om det er, om altså... Og jeg har heller ikke det hele fulde program. Og hvad gør det så, Brian? Jamen, det fulde program, det gør, at mit redigeringsprogram udnytter de komponenter, jeg har puttet i computeren til fulde. Ja. Nå.
så var der lige sådan en gang nørdesnak der for Brian af. Woohoo! Yay! Yeah. Hvem har ikke savnet det? Det er jeg ikke savnet, Brian. Nå, det var lidt pudsigt. Du er en del af mig. Ja, yeah. Yeah, jeg ved godt. Men det har jeg faktisk ikke. Nej. Okay, men det er før nok. Og så her i weekenden, så skal der streames. Jeg skal finde billeder. Jeg skal hele arkivet igennem, tænker jeg. Og så se, om jeg kan finde nogle fede billeder, som jeg tænker, dem kan jeg godt have op på min væg. Fordi så vil jeg tage dem ned til trykkeren på et tidspunkt, og ned ved trykkeren, så vil jeg simpelthen have dem trykket. Og så tænker jeg, det er fair nok med sådan 100 kroner per foto, per billede, ikke? Jeg ved ikke, hvad sådan noget det koster. Jeg ved heller ikke, hvad det koster med rammen og så videre. Hvem ringer? Og hvorfor ringer du? Kan det være... Godmorgen, det er Brian. Godmorgen, Karin. Nå, han gider ikke i dag. Nå for søren, hvad er det for den dogne kæl, du har fået dig der, var? Åh, okay. Det var sødt af dig. Det var sødt af dig. Og lige give ham lov til det. Nej, det har vi nemlig også snakket om. Nej, de har ikke åbent. Ja. Jo, tak og god weekend, Karin. Morgen, sagde hun. Morten. Jeg ved ikke, hvad hun sagde, men hun sagde et eller andet i hvert fald. Så er du åben til børnene, og børnene er på vej ind. Vi ses. Så har jeg fået samlet unger op og fået smidt unger af. Der var to, jeg ikke skulle have med hjem. Det har jeg sikkert glemt, når jeg kommer derhen, fordi... Så kommer jeg ud fra lille fyr på jul med stress på og tænker... Aaaaah, panik! Og kom nu, unger, ind i vognen, så vi kan komme hjem. Og har fokus på alt muligt andet, det jeg skal have. Så skal jeg bare have fundet nogle børn, og hvis de børn de så er i samme retning som mig, super, så tager jeg dem med. Jeg har fået trykket en ny tur derovre, og jeg er i gang med at... Jeg kan ikke huske, hvad jeg vil sige. Jeg kan ikke huske det røde tråd. Den røde tråd, den bush, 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 bush. Men jeg er på vej ud efter pensionister, for jeg har fået trykket en ny tur. Så jeg er på vej ud efter de banditter. Jeg håber, du har haft en god weekend. Og så håber jeg, at jeg har fået noget respons på den lyd der. Jeg kan ikke huske, hvad video jeg har puttet det i. Om det er den ene, eller den anden, eller den tredje, eller den fjerde. Men jeg kan bare huske, at jeg lavede en video, hvor der var lyd i, og jeg vil meget gerne have feedback på den lyd. Og det holder jeg stadigvæk på, jeg gerne vil. Det kan være en ændring, der vil noget for nogen, hvis det er en fuldstændig ligegyldig ændring for andre. Men nu sad jeg selv og så den på mit eget tv her i går, og sprang lidt frem og tilbage mellem lyden. Fordi det lyder ikke på samme måde, når jeg sidder over ved mit headset. Og det undrer mig lidt. Jeg synes faktisk, lyden er mere fyldig i den sidste halvdel, og den er mere behagelig at høre på. Da jeg så gik fra den afdeling og tilbage til den anden afdeling, så lød den faktisk enormt hul og fesen, den der den GoPro, vi sidder og lytter til lige nu. Så sagde jeg bare til, det var da alligevel mystisk. Så det kom faktisk bag på mig, det kom meget bag på mig faktisk. Yeah, yeah. Skal komme ned fra maven, yeah. Pensionister, her kom jeg. Og så ses vi senere. Det er fordi, der er gule blomster. Og jeg er på udkig efter en hvid blomst, som er en påskelilje type, raceagtig, whatever, bip. Hvid blomsterkrans. Og trompethovedet er orange. Jeg ved, der var en ude i skoven. Og jeg har kørt forbi den så mange år faktisk nu. At jeg ved præcis, hvor den står. Men det er fordi, at jeg tror, fanden galt med, der er nogen, der har stjålet den derude fra moder natur. Og hvis der er nogen, der skulle have stjålet den, så skulle det kraftedeme have været mig, mand. Det skulle have været mig, der har gjort det. Fordi at jeg har taget billeder af den, og jeg har ladet den stå for, at andre kunne nyde den. Ujøm, om der så ikke en eller anden grådig pære, der er kommet og stjålet den. Det skulle have været mig, der var grådig pære, hvis det egentlig var du, der skulle være det. Hvorfor? Fordi jeg var den, der fik øje på den. Jeg er den, der snakkede mest om den. Jeg er den, der har offentliggjort den. Hvis alle 500 mennesker her på kanalen så den, så var der 500 mennesker, der kendte til den plant. Når de bare tager den med hjem i deres egen have og planter den derhjemme, eller måske glemmer at sætte løgn, eller hvad ved jeg, så dør skidtet. Og det er fandme ikke ånden. Det bliver galt. Og det er fordi, at det er en sjælden... Altså, jeg ser den ikke særlig tit. Som overhovedet ikke særlig tit. Jeg har vidst, der stod den ene derude, og jeg har ikke fundet den andre steder de gange, jeg har set påskeliljer. Og det gør mig ked af det et eller andet sted, at der er en eller anden, der er så grådig og tænker, ej, hvor er den bare smuk, den skal jeg da have med hjem. Ja, gud, skal du da røv, mand. Lad lortet stå, eller smager dig. Ja, det ville jeg have sagt, hvis jeg vidste, hvem det var, der havde taget den, ikke? Men det gjorde jeg ikke. Jamen, det irriterer mig faktisk, fordi jeg går og venter på den ved eneste år, og nu er der en, der har taget den. Eller også, så er den bare langsom i udvikling. Det kan jeg så ikke finde ud af. Hvordan alle andre påskeliljer kan være op til påske og pinse og... Jo, vi har jo påsken. Og der burde den have været op, med mindre det ikke er en påskelilje race. Medmindre det er en fætter til en påskelilje. Og den så bare, jeg har sen udviklet. Fordi den har den kulør, den har. Og så den kommer senere. Det håber jeg på, at det er det. Og der ikke er en, der er stjålen. Men så har jeg bare lige siddet og brugt mig over en masse for ingenting.
for ingen verdens nytte. Og sådan hænger verden sgu heller ikke sammen. Jeg brokker mig, fordi jeg synes, der er noget broks over. Og det er der, hvis der er nogen, der er stjålet den. Og det tror jeg dem, der er. For jeg har ikke set... Jeg har ikke engang set stinkler af den. Og det er det, der er underligt, fordi hjemme i min have fornemmer jeg lidt, uden at være sikker i min sag, men der fornemmer jeg lidt, at jeg har påskeliljer hele vejen hen langs hækken ud mod vejen. Men de her påskeliljer, der har en 3-4-5 stykker, der er kommet op, har blomstret, men jeg tror stadigvæk, jeg har nogen på vej, som er sent udviklet. Og det forstår jeg ikke, altså. Inden så kommer man frem til den tid, der hedder påske, eller også så holder man sig kraftedeme væk. Lorte påskelilje. Så det var lige en snak om blomster. Snak om alt. Vi snakker om alt derovre. Se her. Der var en orange med gul. Gul blomsterkrans. Altså gul blade, ikke? Og så trompet. Gul. Altså gul orange, ikke? Gul orange, ikke? Og den jeg søger, den er hvid orange. Nej, der kommer lige en hilser her, når der er dags med dig. Yes, le præcis. Så skal det være, når det er en lille salabuff. Nå nej, det er ikke en salabuff. Og herovre, der har vi hvid med gul hoved. Og det har heller ingen interesse. Jeg håber fanden med godt nok vejr, det bliver godt her i weekenden. Og så har jeg fået en afmelding på min pensionist, det er da rigtigt, ja. Ham der plejer at sidde nede bag i på jul, der, han skulle ikke med i dag. Så det er ren tøsetur. Pure girly trip. Girl power, rollator, smask, Brian. Det var for dårligt. Man er ved at have vendt sig til flyderdækkene, men stadigvæk så kommer de sådan lige... Åh, er det rigtigt, jeg har sådan noget skidt på. Skal lige snakke lidt om dæk også. Kan I mærke det? Det er værd noget. It is some whirly burly furly murly, whirly burly furly murly. Stadigvæk, der mangler noget. Jeg har lige taget ud efter den en gang. Jeg tager lige ud efter den igen. Jeg har her med hentet mine pensionister og bragt mine pensionister hertil. Kørt dem hertil, som de skulle køres. Jeg havde som sagt en enkelt pensionist, der ikke skulle med over. Jeg var så sikker på... Emneskift. Jeg var så sikker på, da jeg stod i går aftes, kiggede op på stjernerne og mærkede vinden. For der var ingen vind i går aftes. Der tænkte jeg til mig selv, ja, det bliver godt. Det bliver godt. Det bliver en god dag, det bliver en god fredag, det bliver en dejlig dag med masser af, ikke nødvendigvis solskin, men i hvert fald ingen blæst. Når jeg kigger op, så blæser det ikke voldsomt meget. Det blæser en lille smule, men ikke voldsomt meget. Okay, super, så godt så langt. Men så pisser det ned i stedet for, mand. Ej, kan man blive irriteret over det? Ja, det kan man. Det er ikke det ene, så det satan nede med det andet, mand. Så en drone der, den burde have en regnfrakke eller sådan eller andet. Og du skal holde din kæft, skatter. Så er pensionisterne læsset af, og jeg er på vej hjem over. Klokken er 9.03. Jeg sidder lige overvejer, om jeg skal tage over tanke, om jeg gider tage over tanke, om jeg overhovedet gider at bryde mit hoved med det. Fordi jeg synes, der er noget, der er lidt væsentligere. Nu er det ved at være en måned siden, jeg var over ved et andet lægehus for at få noget ADHD-medicin. Og nu er jeg ved at være der, hvor jeg har 5 piller tilbage eller sådan en eller anden den stil. Jeg er ikke helt klar over, hvor mange jeg egentlig har. Jeg tror ikke, det er et ark med 10, men det vil have været rart, hvis det var. Og hvis det er det, super. Så har jeg til 5 dage. Så går vi gerne ind i næste... Så går vi gerne ind i næste hvad? Ja, ind i næste, du ved. Ja! Så går vi ind i næste uge, og så, der, så kan jeg så nå at kontakte min læge der. Men jeg kunne godt tænke mig lige at se... Fordi min kære gamle læge der, den er gået bort. Eller den praktiserer i hvert fald ikke mere. Og det er alt, hvad vi har fået at vide. Og jeg kom til at sidde og vurdere, skal jeg snart have gjort noget, eller skal jeg ikke have gjort noget? Så det, jeg studerede et brev her i går, som netop havde noget med... Kom lige min inbox, box, og fortalte mig, at det der lægehaløje der, det var ikke så godt. Men hvis jeg ikke gjorde noget, så forblev jeg bare i det hus derovre. Så tænkte jeg, så skal jeg så... Fordi inde på min medicin-app har jeg bestilt en... via min gamle læge. Så nu skal jeg over og høre, hvad gør jeg så i forhold til, hvis jeg skal have igennem den nye læge. Og jeg tænker lidt, det kunne være nok, hvis de var lidt snappy. De har 5 reaktionsdage. Ja, men nu er der nogle andre omstændigheder. Hvis min gamle læge nu ikke var gået hen og blevet skidtmas, så er det her fortsat, ikke også? Nu er jeg rimelig utålmodig og ADHD-agtig, og jeg ved snakke, hvad nu smadrer der. Og fik hun lige en skallen af. Jeg ved ingenting. Jeg overvejer lige lidt, om jeg ikke skulle tage det over og så sige hej dag, vifte lidt med flaget, så sige, kan I sørge for, at jeg har noget medicin til i morgen? Eller kan hente noget medicin til i morgen? Det ved jeg sgu heller ikke. Op på det lægehus, op på apoteket. Op på apoteket her i morgen, så lige lørdag, så lige tage der forbi og så sige, haps, haps, jeg skal lige have noget medicin, snaps.
Jeg synes også, at ævel er for ævel. Ud at give mening. Men jeg sad også lige og gav en lastbil grønt lys til at tyre igennem chikanen. Og han fangede den ikke første gang, der blinkede til ham. Så tænkte jeg, så blinker jeg sgu da lige inden af, hvis han er helt tung. Jamen, der var lige lygningen, det burde burde. Så kom han over på den anden side, så var han meget glad. Så hilste han, sagde tak skal du have. Og så var jeg sådan lidt selv tak skal du have. Det var sødt af mig. Det gjorde det så. Ja, det var så. Okay, godt. Ej. Godt liv fremover. Tak skal du have. Ej, hvad sæden er det Timmy, bror, der kommer der? Timmy, bror! Du har kraft i mig øjne. Han er ikke øjnene åbne, den lille satan dreng der. Men Timmy Boy, han ligger lige der. Det ligner i hvert fald Timmy Boy på afsted. Men igen, en Timmy vogn med... Ja. Fordi der er nemlig en fotovogn hernede på, på A13. Ej, så langsomt behøver du stadig ikke køre Timmy Boy. Det er bare en fotovogn, ikke også? Der hedder 80 km i timen, ikke også? Det her det er ikke engang 80 km i timen. Det er jo under 80 km i timen, så vinker vi lige til hende. Hej på dig. Og så tog en lille billede. Åh, det vil have været nære, hvis den ikke gjort det. Men så er det okay, fordi så er det bare en tester, fordi jeg kører under fartgrænsen. Jeg kører... Nu kører jeg 80 på nålen. Men så mangler jeg stadigvæk 4 km i timen opad. Jeg tror, det er Timmy Boy, der ligger der. Men jeg er ikke sikker. Det kan også være, det ikke er Timmy Boy. Jo, nej, den hedder 8. Kom nu frem, hvad bremser du for? Ej, hvad er du for en amatør, Nisse? Hvis det er dig, Timmy Boy, så smager dig. Jeg smager dig, Timmy Boy. Det er dig! 814. 814! Havde den egentlig den der grønne plade bagpå? Fordi det har Timmy Boy nemlig ikke. Timmy Boy, han har ikke grøn plade bagpå. Men nu ved vi det. Det var en bussemand, der var sød og blinke os og fortælle os, at der var en fotovogn. Og samtidig har jeg også fået en skrivelse fra firmaet af A13, lige før rundkørsel. Og de er simpelthen så snedige. Den der soldat der, den kan jo sættes ud. Og jeg snakkede meget med sådan en der, fordi jeg tænkte... Han virker fint. Han passer bare sit arbejde. Han gør det, han skal. Så de gange, jeg er blevet blitzet, så jeg spurgte, hvor meget, hvor lå vi henne? Jamen det der, det var bare et testskud. Fint, så kører jeg igen. Og andre gange, så sådan lidt... Så jeg prøvede at snakke med en også, hvor jeg sagde, lige om lidt, så kommer jeg, og jeg kører med, hvor nålen den siger 84. Jeg vil lige høre, kan du tage et billede af det, så fortæl mig, hvad den egentlig siger. Fordi der er de der blitzer dimser der, ikke? Og så er der det der, med dem der, det der, og sådan noget der. Og jeg vil bare gerne høre. Jamen altså. Det gør jeg gerne. Så kørte jeg tilbage, og så lå jeg den på 84, og så tog han et billede og sagde, du kører 84, den er god nok. Fint, tak skal du have. Så kørte jeg igen. Altså, de er til at snakke med, de er bare mennesker ligesom os andre. Folk, de bliver så rasende på dem. Jamen, hvis du nu overholder fartsgrænserne og hastighederne og sådan noget, så er der ingenting at være sur, ked og bange for eller noget som helst. Det er mega smart, mand. Men Timmy, bror, det var dig. Hvorfor skulle du køre en anden en? Nu kan jeg ikke huske, hvad der stod på den anden, men det var sådan nogle digitale cifre. Ikke bløde, runde, ligesom 814 er. Hvorfor er min lastbil lige kommer og smusser min vindue til? Nå, jeg kører over tanker. Det fandt jeg faktisk aldrig ud af med mig selv, egentlig. Weird. Men jeg er på vej derover, men jeg tror, jeg tager den hele vejen rundt i rundkørslen. Jeg har 3 streger. Jeg skal tilbage med de der damer der, og så skal jeg køre lille mand. Og samtidig skal jeg køre noget småture noget. Og hvad har vi så tilbage? Så har vi skolebørnene. Så kommer jeg måske ned på 3 streger tilbage. Det ved I ikke, om det er en god idé. Men så er spørgsmålet, hvad får jeg så på mandag? Lige efter skolebørnene. Jeg tror godt, jeg kan trække den til mandag formiddag morgenagtigt eller andet. Kring klokken ude. Jeg tror godt, jeg kan. Og bare træls, jeg ikke kan. Alle de vurderinger, man skal gøre her i firmaet. Alle de der... Der burde bare være en, der kom ud og tankede om natten. Der burde bare være en, der kom ud og gjorde bussen ren om natten. Der burde bare ske som mig. Nej, det skal du jo selv gøre. Det er ikke mig, der sviner den til. Jeg sviner kun den her mod til her. Det er det. Og den sæge her sviner også. Og så resten. Det sviner alle gæsterne til. Og gæsterne, det er ikke mine. Jeg har ikke inviteret dem ind. Men det bliver jeg nødt til, fordi det er NT's gæster. Og NT burde komme og gøre min bus ren. Der er nogle slemme NT'er her. Og det er lige gennem rundkørslen, og så 3 streger, og så ved jeg, så er jeg på den sikre at sige, jeg ved det. Nej, vi gør det ikke. Vi gør det ikke. Vi gør den ikke. Var det en pige eller med skæg, eller var det en mand med skæg og langt hår? Jeg blev lidt forvirret der. Det er en tysker i hvert fald. Hvis det er en tysker, så er det en tysker. Pas nu på, bitte ven. Er det ikke en 50 km zone eller sådan noget? Nej, okay. Tyskeren han er vild, dog. Jeg ved heller ikke lige, hvorfor Polakken han kører så langsomt. Men der er vejarbejde længere op, men det er nok fordi, han tænker, at der er stadigvæk vejarbejde. Eller også, jeg ved det ikke. Hvad kan du være galt med sådan en polak der? Jeg ved det ikke. Men tyskerne, han skulle hjem med fremad. Eller? Det var helt crazy. Så er også snart lavet 20 minutter her, eller hvad? Ja, 12 minutter. Da jeg kørte hjem fra min... da jeg kørte hjem over fra min pensionister, der er jeg ikke sikker på, at jeg gav ret meget mening. Jeg synes, der var nogle huller og nogle hakker og sådan lidt af hvert i historien, eller...
Der var ingen sammenhæng overhovedet, men jeg valgte at tage det med alligevel, og hvis I bliver rundt forbi, så må jeg skulle stille spørgsmål. Jeg var over forbi lægen for at høre, hvordan det var ledes, og jeg kunne lige få en gang motosin til i morgen, fik jeg at vide, men der er ikke sket noget som helst, hverken det ene eller andet sted. Det ved jeg ikke lige, hvad det går ud på. Jeg skulle lige over og have en snak med den læge også, fordi de vil gerne lige lære mig at kende. Prøv, I skal ikke lære mig at kende, I skal bare give mig den medicin, jeg har brug for helvede, mand. Kraft i helvede, fuck. Det vil da være rart, hvis I kan gøre det, i stedet for at vi skal lige lære dig at kende, vi skal lige se dig anden, vi skal lige se, hvem du er. Gud, skal I da røv? Den dag, jeg har brug for at blive kigget på, så kommer jeg ind forbi. Der var en hvid med orange snip, eller trut. Der var lige der. Så totalt lokal i egen by alligevel. Det var lige godt grov. Hvad fanden var sgu ikke et der? Jeg har så været hjemme og spise, hjemme og redigere, og jeg har set lidt mere Christian Drostrup. Jeg bliver bare mere og mere fascineret af. Altså, jeg ved ikke, om du nogensinde selv har gjort det, men taget et kamera med en uldmand, fnullermand på toppen, og så bare været ind i en butik, og så gået og sagt bla bla bla, hvad du har brug for at sige, eller optaget det, du har brug for at optage. Altså, jeg er så imponeret over det, når jeg ved, hvor svært det er for mig selv. Men jo mere jeg ser det, føler jeg lidt, hvis han kan, så kan jeg fandme også. Hvis han kan, så kan jeg også. Det er fandme ikke noget problem. Hvis han kan, så kan jeg også. Men man skal hele tiden have med i minde, at han snakker om den er angstprovokerende. Det der med at gå og snakke og vlogge offentligt og alt muligt andet. Så man skal altid regne med, at man får røde ører, man får svedperler på panden, og det bliver det bliver ubehageligt at være i sig selv. Det er fandme, jeg er så imponeret over, om det er helt åndssvagt. Det irriterer mig grusomt. Og det der med, jeg tror, ja. Nå, nok om det. Jeg er på vej over efter at holde op med det. Nu bremser min bus. Nu holder den op med at bremse. Vi har ikke glat veje. Vi har 11 grader. Der var en lille vind over fra siden af. Det var sgu det. Og det synes bussen så bare. Jeg kan ikke. Jeg har fået. Jeg føler ikke, jeg har fået grim. Sæt farten ned, tak. Og jeg kørte lige lidt over 80, men den bremser faktisk sådan, og så det kan mærkes. Jeg er på vej over efter en pensionist, og det er sådan set det, jeg vil gøre nu. Så jeg vil køre over efter en pensionist, og så vil jeg hente dem nu. Bluffe. Jeg har ikke andet at sige. Ikke lige nu her. Udover at dagen den er gået i gang for alvor. De to første ture, det er sådan nogle hyggeture, og så har man en ordentlig hygge mellemrum og sådan noget. Og så nu kommer helvede så. Ja, det ved jeg ikke, om det vil være helvede, fordi hvis de har puttet ting og sager ind imellem pensionisterne og den bitte fyr på hjul, så flyver tiden. Og så er det så fint. Så gør det ikke mere. Så er det godt. Jeg smutter, og så beklager meget, hvis ting ikke gav mening. Men jeg hørte lige igennem en gang i aften, når jeg lige sådan er færdig med at redigere det, så tager jeg lige en kigger på det, så siger jeg, hvad var det for noget afføring, du fik fyret af her? Fordi det var da, wow, nu er det der status der. Og så må jeg se, om der er noget, der bliver klippet fra, eller noget, der bliver beholdt, og så bliver der måske tilføjet noget tekst eller et eller andet spyt. For ligesom at være sikker på, at det giver mening for folket. Jeg har lidt overvejet at gå tilbage til at skrive. Hvad fanden var det, jeg skrev dengang? Skrev ikke bare ADHD-overspring eller ADHD-handling? Fint var det, jeg skrev. Jeg kan ikke huske det. Men det er jo noget med at fortælle jer, at der er sket et eller andet i forhold til min ADHD. Min ADHD fik en ny idé, så vi tager lige skridt. Hvor munden ikke har været lige så hurtigt, som tanker og hjerne har været til at få produceret det, gjort et eller andet. Nø. Så det jeg kører bare over hen med en pensionist, og så snakkes vi lige ved senere. Jeg har lige været inde og kigge på min ind på vognmandsportalen, fordi at jeg kunne se, at Überfyrsten ønskede mig et andet sted på samme tidspunkt, hvor jeg normalt vil hente. Hvor normalt vil hente op i filen, den hedder. Hvad her den? Normalt skal jeg hente op i Skibsted, men fordi jeg skulle være et andet sted på samme tidspunkt cirka. På nær 11 minutter for at være præcis. Så kunne jeg se, at der var et eller andet galt der. Så jeg gik ind på vognmandsportalen for at kigge på mit vognløb, og så konstaterer, at jeg har ikke den bitte fyr i dag. Så det er jo det er underligt. Men alligevel så er det måske sådan lidt befriende, afslappende, forløsende. Fordi jeg ikke skal under pres i dag, og det er dejligt. Nu skal jeg så til Støvring, hente et barn, tror jeg det er, og køre den hjem på den anden side af motorvejen. Og så derefter, så tror jeg ikke, der kommer mere. Jeg har ikke fået videre mere. Han sagde bare, klokken der er det, vognløb der er det. Men jeg er på vej over til Støvringen. Vi ses, når jeg har kørt det her. Så får vi se, hvad de så vil have, jeg skal, om de får en tovlig idé mere. Det er rabat. Hvad har du gang i, rabat? Kan du lade være med det? Du er fuldstændig vanvittig. Du kan ikke flyve mellem grenene, din tøjsk.
så har vi kørt en lille bitte ikke så stor pige fra skolen i Støvring. Ikke fordi hun gik til tandlæge, men det er bare det, vi altid skal parkere, får vi at vide. Og normalt så plejer jeg at sætte dem af lige herhenne ved en parkeringsplads, der ligger herhenne. Men nu har de endelig fået vejen så pæn og ren og glat, hvor kommunen normalt holder deres glat, og deres var ujævn. Nu er det faktisk omvendt, hvilket er lidt mystisk. Jeg vil så ikke sige, at det er den dårligste vej, jeg har kørt på, fordi det er faktisk lige før min første skolepige, den grusvej, de har der. Oh my god. Altså, oh my god. Den er bare fuld af huller hver dag. Og jeg har fået skylden for at køre det op, hvilket jeg overhovedet ikke kan forstå, fordi der var en hel uge, hvor hun ikke skulle med, og da jeg kom tilbage, og de havde faktisk lige fikset den om fredagen, jeg nåede lige at køre på den en enkelt gang. Da jeg kom tilbage om fredagen, der var den fuld af huller. Så efter en uge, så kan det sgu da kraftigt helvede fuck ikke være mig, vel? Slut! det giver ingen mening i hvert fald. Jeg har skrevet til Überfyrsten, jeg er færdig med turen. Så nu ved jeg så ikke lige, hvad der sker herefter, om han så går hen og så siger, at jeg har faktisk noget mere til dig. Så er det det, vi gør. Og hvis ikke, så kører jeg over på Skørping skole og venter på min små balamaer derovre. Men bare for en gang skyld, så er jeg ikke stresset. Jeg skal ikke jage og jagte derovre. Jeg kan tage det stille og roligt. Men mindre Überfyrsten kommer og så siger, om så har jeg lige en anden til dig. Så er det det. Fordi så bagefter, tænker jeg. Det går nok. Jeg vil simpelthen til at høre noget musik. Og så vil jeg sige, hip hurra, det er ikke min fødselsdag. Ordentlig bøj. Jeg gad så godt. Det der, det er en køreskole-legeplads, tænkes det noget. Jeg gad så godt at lave en video for dem derinde, fordi at jeg, ikke fordi jeg tror, jeg har talentet til det, men jeg gad godt at prøve kræfter med det. Jeg gad virkelig godt at prøve kræfter med det. Og så bare får jeg dem det gratis. Den må jeg få helt gratis, kvitterfrit. Men mindre så bare bliver sublim, og så bare sådan, wow, og den ikke må vises nogen sted. Altså, alt hvad jeg laver, skal vises på enten min YouTube-kanal, eller så skal der stå et navn i slutningen. Og det samme kommer også til at ske for min søsters video, som hun har bedt mig om at lave. Altså, det er jo sådan, det er. Jeg kører over til Skørping skole, og så ses vi senere. At jeg faktisk ender med at forvirre mig selv og tænke, hvor delen vil du hen med det? Ja, lige præcis, det er det med at tisse det. Fast nej. Og så holder jeg bare der og laver ingenting. Kan jeg dog flytte den karret der, eller jeg... Jeg kan vist godt være der. Men den så sig ikke for, før den trak ud, den der. Det gjorde den satnæm ikke, dog. Skal vi lige se at komme fremad, morfar? Skal vi lige, tak. Og så lige lidt mere fremad. Åh, for helvede mennesker. Og postbud synes lige, den... Du får lige noget mere plads der, værsgo. Den kører bred i vogn i dag. It's until we meet again, loving for you, every day. Det er bare for godt, at den lander på en fredag, så altså lige på slutningen af fredagen, ikke? Altså, det kan ikke blive bedre, men det kan ikke blive bedre. Og så er det fredag. For mig. Jeg håber, du har haft en god mandag. Altså, jeg fik lige lidt optur, ikke bare på grund af musikken, men faktisk fordi, at mit første og sidste skolebarn på turen, min første skolepige, ikke, som jeg plejer at kalde hende, hun sagde noget, hun aldrig har sagt før, som i alle. Hun gør det konsekvent, siger, vi ses. Og det er det. Vi ses på mandag. Vi ses på tirsdag. Og så ugens dag, ikke? Det kan hun forholde sig til. I dag, der gjorde hun noget ud over det sædvanlige. Hun ønskede mig en god weekend. Jeg er sådan helt, skal jeg drille hende med det? Skal jeg sige noget? Er du gået i stykker? Hvad sker? Jeg sagde ingenting, men jeg havde godt... jeg havde lyst til at gøre det. Er du vanvittig, men jeg havde lyst til at gøre det. Jeg tænkte, nej, nu er den der. Vi tager imod den. Vi siger, tusind tak skal du have. Og en rigtig god weekend til dig også. Og så gik hun ud af døren, og så smækker hun, ligesom hun plejer. Og så sagde vi ses på mandag. Eller, det gjorde vi så før døren, der blev lukket. Jeg ved ikke lige, hvad det gik af hende, fordi det gjorde hun ikke engang op til hendes weekend, hvor hun skulle have fødselsdag. Sådan, i håbet om, hun kunne få et ønske om en god fødselsdag. Det sagde jeg heller ikke. Altså bare, ses på mandag. På hendes fødselsdag, altså i den weekend, hvor hun havde fødselsdag, ikke? Jeg har sådan lidt, altså... Det er bare fedt! Det er så fedt at få en god weekend af sådan en der. Man har slået sig med i så lang tid om at få til at sige et eller andet ud over bare, ses. Og så ugens dag. Ses i morgen, ses på mandag, ses hej hej. Jeg var sådan, what? Hvad sker der der? Hvad skal du... Mind blown, ja! Jeg håber lidt, at min weekend kommer til at forløbe, som den, som den skal. Og hvis ikke, så er der ikke noget ved det. Så må vi tage den op igen næste weekend, og så se, om det er blevet bedre vejr. Fordi jeg har en
Jeg har en ting udenfor. To ting udenfor. Den ene er på søndag, og den anden er på lørdag. Altså i morgen. Men det kræver, at der er godt vejr, og så bliver det ikke til noget. Fordi den på søndag for eksempel, det er fotoshoot. Og den i morgen er muligvis en god tur med kamera under armen. Så nu må vi lige se, hvordan det er lavet. Og hvis det ikke lader sig gøre, så ved vi i hvert fald med 100% sikkerhed, at vi har nogle billeder, vi skal kigge igennem ind på mit drev. Så det er det, jeg vil gøre her i weekenden. Men det ved du selvfølgelig ikke noget om, før weekenden egentlig er overstået. Ja, det er også rigtigt. Men nu går min weekend så i gang, og det glæder jeg mig til. Så nu vil jeg sætte mig til at høre det her fantastiske nummer her. I'm counting down our days until we meet again. Loving for you every day. Yeah. Vi ses! Ej, vi må nok heller gøre det rigtigt, ikke? Mit navn er Brian, og det her det var den danske brumbasse. Tusind tak, fordi du kiggede ind. Du har lang lys på. Hvorfor har du lang lys på? Giv det til dig, din brumsmand. Vi ses i morgen. Hej på dig, så længe. Vi ses.